Ah, non hai mente. Og så tror jeg egentlig bare, vi optager resten af videoen sådan her. Hvad så alle sammen, velkommen til en video, jeg har glædet mig til at lave så meget på den her kanal her. Den skal selvfølgelig, som I kan se på titlen, handle om, at European Super League, Florentino Perez, fuck off, Andrea Agnelli, fuck off, generelt fuck off til alle de ejere og bestyrelsesmedlemmer, der troede, at det her det var en god idé. Altså, hvad... I'm sorry, er I alligevel så dumme, som vi rent faktisk troede, I var? Altså, jeg har det sådan lidt, rige mennesker har bare en arrogance, der ikke kan matches. Altså, hold nu kæft. Men jeg som sagt, European Super League, som det ser ud lige nu, er officielt for nu, jeg vil ikke jinx noget, men man ved selvfølgelig ikke, men for nu er den altså over. I hvert fald, det vil sige, i hvert fald de hold, som jeg giver, eller det eneste hold, jeg giver en fuck for, er officielt meldt ud, så vidt jeg kan forstå i hvert fald. Så hey, det er dub, og jeg er generelt, altså, der er kommet podcast op i dag, og i det podcast, der snakker, okay, jeg kan ikke sige det her seriøst. Som sagt, der er kommet podcast op, og i det podcast, det optog vi i mandags, hvor der var det kun lige kommet frem omkring den her Superliga og sådan noget, at vi havde ikke hørt noget som helst om, at der var nogen som helst klubber, der havde tænkt sig at trække sig fra ligaen overhovedet. Så der sidder JK og jeg og giver vores raw reaction, raw emotions på, hvad der kommer, altså ligesom det der sker, altså som det egentlig udfolder sig. Og det viser så, at måske hvad, 30, i hvert fald ikke engang, 2 døgn senere, så er Premier League-klubberne, alle de 6, der havde meldt sig til, er i hvert fald officielt meldt ud, og det vil sige, at vores podcast er måske en lille smule outdated allerede, men på den anden side, så er det også fedt nok at se vores ærlige reaktion på det et eller andet sted, fordi I kan ligesom se, hvad det hele handler om, hvad det betyder for os personligt, så jeg vil i hvert fald bare, altså jeg vil anbefale jer på det groveste, hvis I ser den her video, gå ind og lytte til det, også som sagt, selvom at det vi snakker om, at det egentlig allerede er løst på en eller anden måde, fordi det er sindssygt vigtigt, og det er stadig vigtigt, at der bliver sat fokus på det, fordi det er helt sikkert ikke sidste gang, der bliver sat et angreb ind på fodbold på den her måde her. Så ja, jeg føler, jeg vil lave den her video her, først om fordi jeg fucking hype, og jeg har brug for bare at komme ud med det og dele min excitement over det her. Altså, det er fantastisk. Men så også fordi, som sagt, at det er, altså... Det er lidt en forlængelse af det, vi snakker om i podcasten, så nu har I min reaktion på det, da det var, at det lignede, at det blev en ting, og nu kan I få min reaktion på det, hvor det er, at det officielt ligner, det ikke rigtig bliver en ting. Så ja, der er legit 40 milliarder ting, jeg mener, der er 40 milliarder ting at snakke om. Altså, der er så meget i det her. Altså, det er fuldstændig vanvittigt. Jeg ved ikke, hvor jeg skal starte, og jeg tror, jeg kunne snakke her i 40 timer endnu, og jeg vil ikke... have en jordisk chance for at få det hele med. Altså, det er fuldstændig crazy. Så ja, hvad ved vi indtil videre? Altså, først og fremmest ved vi, at fuck Super League, lortekoncept, suck my dick. Men udover det, så ved vi også, at officielt de i hvert fald de 6 Premier League-klubber, der var med, er ude, det vil sige Manchester City, Chelsea, Arsenal, Liverpool, Manchester United og selvfølgelig ingen ringer end Tottenham, Hotspur. Og... så vidt jeg ved, AC Milan også ud. Og jeg har hørt, at Atletico Madrid vil komme ud. Altså, jeg optager det her om sådan, jeg optager basically den her sådan om natten. Jeg skulle faktisk skrive en aflevering nu, men jeg prioriterer det her. Let's go. Jeg optager den her om natten til onsdag, er det så. Og det kan være, når den her video kommer op, at Atletico har meldt noget ud. Det kan sikkert være, at der er flere klubber, der har meldt noget ud. Men Atletico i hvert fald har jeg fået at vide, at de vil... Eller jeg siger, at jeg har fået at vide, som at jeg er fucking... jeg er bare sådan på talefod med dem. Jeg har læst det, okay? At de er på vej ud. Eller de... Undskyld. Jeg kan ikke finde at snakke. De overvejer, om de skal droppe ud. Og så har jeg hørt, at Barcelonas nye præsident har sagt... at det vil komme til en afstemning, hvor man formentlig også vil tænke, okay, de vil selvfølgelig stemme for at komme ud. Så vidt jeg ved, det er alt, jeg ved lige nu i hvert fald, så nu må vi se, hvad der sker. Men det er i hvert fald Super League, som det ser ud lige nu, det bliver ikke til noget, og jeg har også læst, jeg har fulgt med
Seriøst, der er sket så mange ting. Altså igen, jeg ved ikke engang, hvor jeg skal starte hen. Det bliver mega rodet det her, men hey. Det her er naturligvis en utrolig stor sejr for fodbolden, fordi det er et angreb, som jeg tror, jeg har aldrig set noget lignende i min livstid i hvert fald. Og det var, jeg har gået i sidste par dage og haft det så fucking elendigt over hele den her historie her. Og selv nu, hvor det er sådan, det er et eller andet sted en forløsning, det er en lettelse at vide, at det er ikke, højst sandsynligt ikke bliver sådan noget, i hvert fald ikke med vores deltagelse, men stadigvæk er det sådan lidt, det er bare en dårlig smag i munden, sådan lidt, ja, vi var jo egentlig gået med til det først, også fordi jeg har læst det her med, at City og Chelsea var de to hold, der faktisk var de sidste til at join den her Super League, fordi de stadig var lidt i tvivl. Jeg vil bare ønske, at vi bare havde haft the balls til bare at være sådan, nah, fuck off, så vi kunne blive set som the good guys for en gang skyld, fordi når alt kommer til stykket, ja, de seks Premier League-klubber er her alle sammen udmeldt, og så skulle man jo tænke, jamen det gør dem til good guys, så det er sådan lidt, det synes jeg egentlig ikke er særlig passende. Jeg synes ikke rigtigt, det passer at sidde og sige, at vi er good guys, og det går for samtlige af de seks Premier League-klubber. Altså, der er ikke nogen af dem, der er good guys. Alle er nogle fucking cunts for at gå med i den fucking liga. At vi så kommer nu og siger, ah, sorry, vi går ud igen, fordi vi vidste ikke, at der ville komme, så vi troede ikke, at der ville komme så store fucking whatever, altså backlash og så videre. Det er sådan et, shut the fuck up. Altså, jeg har taget en beslutning, og den beslutning viser sig at være røvelendig, og tydeligvis kommet af utrolig høj arrogance, og det er det, jeg siger igen, rige mennesker, arrogancen, den fejler ingenting. Så ja, jeg synes, at bare lige overordnet, synes jeg i hvert fald, at vi skal passe på med og begynde at hylde alle de her klubber her og sige, hvor er I bare gode, Manchester City, Chelsea, Arsenal og så videre, I er så fantastiske. Det her med at Arsenal skrev undskyld i deres deres statement, det her med at City og Chelsea formentlig var de to hold, der startede hele det her med at forlade ligaen og så videre. Altså lad være med, og der er ikke noget af det, der skal gøre, at vi så kan sige, nå okay. Så de her hold er altså en eller anden moralsk kæde over de andre. Det er sådan lidt, nej, prøv at høre. Jeg er så ligeglad med, om Chelsea var det første hold, der havde gået ud og sagt, fuck alle de andre hold, vi lever. Det er sådan, det er fuldstændig ligegyldigt, fordi faktum er, at de gik med i ligaen. Og det skal aldrig glemmes. Tilgives, måske på lang sigt, men aldrig nogensinde glemmes. Det her, altså vi er på sådan et niveau, vi siger, det her vi er nødt til. Aldrig nogensinde det her sker igen. Fordi det her, det var bare en forsmag på et angreb, som tydeligvis heldigvis ikke fungerede. Og så har jeg læst nogle fantastiske tweets af Jesper Simo, altså den mand, he don't miss. Han skrev på Twitter, tænk sig at bruge omtrent 25 år på et udtænkende plan, som dernæst falder totalt til jorden på under 2 døgn. Ret beset rystende, at især folk som Pettis og Agnelli har så grundlæggende lidt forståelse for det publikum, der er hele grundlaget for fodboldens eksistensberettigelse. Og selvfølgelig hele, altså det tweet der, det er bare on point. Det her med, at der er klubber, der har siddet og brugt så mange år, det har bare, altså man har hele tiden troet, eller en dag så kommer det, og så viser det sig, at på legit ikke engang 2 døgn, så falder det fuldstændig fra hinanden. Det synes jeg er der. Det synes jeg er en fantastisk ironi i, og jeg elsker det, og jeg nyder hvert et øjeblik af det. Jeg hygger mig virkelig meget med det. Men som sagt, det er noget, der har været lagt sådan in the works i lang tid. Og jeg ved ikke, hvor lang tid det går, forhåbentlig aldrig nogensinde igen, forhåbentlig i det mindste rigtig, rigtig lang tid. Men jeg tror, at det her er langt fra det sidste, vi kommer til at se. Fordi når alt kommer til stykket, så er der en grund til, at de her klubber gik med til det. Og de grunde, de skal simpelthen bare elimineres fuldstændig. Og det går også for, når jeg snakker om de her klubber, så snakker jeg også om min egen klub, Chelsea. De er også lige så meget indblandet i det. Og altså, man skal ikke tro, at jeg, bare fordi jeg er Chelsea-fan, så vil jeg beskytte dem. Altså, det er nærmest den klub, jeg er mest skuffet over. Fordi det er selvfølgelig dem, man gerne vil have, gør det godt. Så det er jo ikke engang, fordi jeg prøver at beskytte dem. Det er faktisk dem, jeg vil nærmest gå allerhårdest efter. Og det gør jeg også i podcasten. Også det her med, at du Abramovich. Jeg ved ikke, hvor meget han har haft at sagt, fordi nogen siger, det er bestyrelsesmedlemmerne. Men når alt kommer stykket, Abramovich, han er the main man. Og han skulle simpelthen bare have sagt, ved du hvad, den der Super League der, fuck off. Det skal ikke blive til noget. Men here we are. På det tidspunkt, hvor jeg optager den video her, der er Chelsea det eneste hold, der stadig mangler at komme med en udmelding. Jeg går ud fra, at det var fordi, vi lige har spillet kamp, som i øvrigt var en
fucking elendig kamp. Vi skulle have tabt så meget til Brighton, men ja, det er nærmest det, der betyder mindst for mig lige nu. Altså, vi kunne have blevet smadret 40-0. Jeg ville ikke være mere ligeglad, fordi det eneste, det handler om nu, det er at redde fodbold. Så ja, forfærdelig kamp. Bare lige, hvis jeg har mine tanker på det. Here you go. Så jeg håber, at vi snart også kommer med en udmelding. Altså, hvis vi legit laver en 180 og bare lige sådan, hey, get pranked, vi joiner Superligaen alligevel, så er jeg officielt done med klubben. Det vil jeg gerne stå og sige her, men det må ikke, der kommer en udmelding. Men i hvert fald, ja, Jesus Christ. Ja, hvad skal der ske? Altså, hvor, where do we go from here? Det ved jeg sgu ikke. Altså, fordi, som jeg siger, vi skal ikke tilgive det her. Altså bare fordi klubberne nu har meldt ud og sagt, hey, vi dropper det alligevel, det er vi kede af, vi lavede en fejl. Altså, igen, det skal ikke bare lige tilgive sig, at vi skal ikke bare lige hoppe videre. Jeg vil ikke have noget problem med, og det mener jeg det her. Jeg synes, der skal komme alvorlige, altså straffe ud af det her. Først og fremmest skal der ske et eller andet med de her klubejere her. De skal ikke have lov til at gør som de har gjort her, altså, så må du implementere en model, som de har i Bundesligaen, den her 50 plus 1 regel, hvis det er det, der skal til. Fordi tydeligvis så har du, specielt i klubber som du har Liverpool med FSG, John Henry, kæmpe fucking taber. Du har Arsenal, Stan Kroenke, kæmpe fucking taber. Og du har Manchester United ejet af The Glazers. Kæmpe fucking taber alle sammen. De tre i særdeleshed har været kendt for i så lang tid, det her med ikke at give en fuck for fodbolden og se det som en business, fordi de kunne tjene deres penge, ikke at spytte nogen penge ind i det. Der er, og det er igen ikke fordi jeg skal sidde og forsvare min egen klub eller sådan noget, men i det mindste har Abramovich virket, og det tror jeg også andre kan give mig ret i, han har virket mere interesseret i det. Altså nu har han ikke så meget på stadion på grund af det her med hans visum, eller hvad fanden det lige er, men da han var i England, der var han på stadionet hver eneste kamp, og der er ikke, altså der er ikke nogen tvivl om, at Roman Abramovich har investeret sindssygt mange penge i den klub her, fordi han rent faktisk giver en fuck for det. Så lige på det punkt, men så igen, når alt kommer til stykket, hvis han alligevel er så, altså uden en ryggrad, at han vælger at gå ind i sådan et projekt her, jamen, så kan det helt faktisk bare være pisse ligegyldigt. Det er derfor, jeg også mener, altså, hvor langt går grænsen så? Hvor meget skal vi lade de her ejere bestemme det hele? Fordi det, de her ejere har gjort, det er, at de har truffet en beslutning for, hvad de har vurderet har været deres eget bedste. Der har ikke været noget som helst. Selv det her med, at man hører, at spillerne, specielt i United-lejren, var virkelig skuffet over, at de først fik det at vide nærmest på dagen, hvor det kom ud. Altså, de har slet ikke haft noget, fået noget info omkring det. Det her med, at man ikke har snakket med dem. Du har ikke snakket med fansene. Det vigtigste af alt, det der betyder, det er dem, der er den bærende kraft for hele fucking fodbolden. Det er fansene. Uden fans er fodbold ingenting. Den er faktisk ikke længere end det, bogstaveligt talt. Og at man bare, som ejer, vælger at sige, ved du hvad, fuck alt det der. Vi hopper med her, fordi så tjener vi skejsen. Det er så usselt, og altså, ja, selv på podcasten manglede jeg nærmest ord til at beskrive det, fordi jeg føler ikke noget ord er stærkt nok til ligesom og præcisere det helt præcis, fordi der er ikke rigtig, altså der er sgu ikke noget at komme efter der. Det er det absolut klammeste, jeg nogensinde har oplevet som fodboldfan i min livstid. Altså lige på det punkt i hvert fald. Så ja, jeg synes, at det er sindssygt vigtigt, at der kommer nogle konsekvenser ud af det. Det skal der komme. Straf, whatever. Om man vil gå efter, som sagt, om man vil gå efter ejerne og gøre den ved dem. Spørgsmålet er, hvad vil du gøre? Altså, force dem ud, altså, det er et helt system, der skal omlægges der, men altså, hvis det er der skal til, fair play, ellers så er den anden jo bare at sige, så må du straffe klubberne selv, smide dem ud af turneringer, træk deres point i ligaen, og så er problemet også bare, altså, problemet med det argument er, jamen, det går ud over os fans i sidste ende. Det går ud over mig som fan, hvis Premier League, eller hvad hedder den engelske FA, vælger at smide os ud af FA Cup-finalen. Det går ud over mig som fan, hvis de vælger at rykke os ned i Championship, eller whatever. Men så har jeg da også bare sådan lidt, altså problemet er, ja, hvis det er det, der skal til, så må det være sådan, og så må du vise ejerne, at ikke lige våge på at gå i, altså ligesom gå med på sådan et projekt her fremover, fordi så sker de her ting her, så må det være sådan, det er. I don't know. Man må selvfølgelig også huske at se det på den anden side og sige, hvorfor er det her overhovedet kommet til at ske til at starte med? Og selvfølgelig er det her store argument, at klubberne simpelthen er trætte af UEFA
og FIFA og deres monopol på fodbolden. Og ikke mindst de her forfærdelige fucking, altså, jeg ved ikke engang, hvad jeg skal kalde det, altså, forslag til at ændre Champions League, som legit lige er blevet godkendt. Som er noget af det værste, jeg nogensinde har set. Hvis I ikke ved mere om det, så vil jeg anbefale. Jeg kan ikke forklare det bedre, end hvad I kan finde på nettet i hvert fald. Gå ind og læse om det der, fordi det er et format, jeg ikke ser holde overhovedet. Og igen, der er problemet så bare, jamen, der er vi også bare nødt til at acceptere det og sige, nå, det er UEFA's beslutning, vi kan ikke gøre en skid ved det, fordi vi er bare fuck, vi er ligeglade i deres øjne, eller vi betyder ikke noget i deres øjne. Så derfor kan jeg godt forstå, at klubberne kommer ud og er imod det, som UEFA og FIFA egentlig har gang i. Det synes jeg faktisk, det vil jeg gerne normalt stå bag. Jeg kan bare ikke stå bag, når det sker på den her måde her. Det kan jeg simpelthen ikke. Det er den forkerte måde at løse det på. Men det var måske også deres største kort, de havde på hånden, og nu har de prøvet det af, og det viser sig, at det holdt i 48 timer. Så. Ja, og det er heller ikke fordi, at altså, det der jo så er så vildt ved hele den her situation, det er, at vi, klubberne har formået at gøre UEFA til at ligne altså, nogle fucking engle i hele det her. Altså, og det er bare ikke, det er ikke sådan, det hænger sammen. Men det er sådan, det ligner, det er sådan, fordi det er lige pludselig dem, vi holder med. Det er lige pludselig UEFA, vi har holdt med og tænkt, yes, sanktionere altså, mod de her klubber her, smid dem ud af turneringer, de skal have straffe, vi skal redde fodbolden her. Så vi har holdt med UEFA, vi har holdt, okay, prøv det her. Vi har holdt med FIFA og UEFA for at redde fodbolden. Hvis der er noget, der er mere anti-fodbold end, altså, end det, så er det UEFA og FIFA. Altså, det er de to organisationer, der kunne ende med at være fodboldens død. Altså, in the end. Så det er vildt, at det faktisk er dem, vi sidder og holder med, men that's how it is. Og vi har været nødt til det, og jeg har også siddet og tænkt, yes, let's go UEFA, kom nu, my guys. Og nu er jeg sådan lidt, nu er jeg på det punkt, hvor jeg sådan lidt, ved du hvad, når det kommer stykket, fuck dem også et eller andet sted. Men jeg er bare glad for at se den, altså, hurtige respons, der kom på det, altså, og hvor, altså, her viser du eddermame, altså, power of the people, hvad der kan ske, når alle står sammen, og det er faktisk virkelig, eller sådan inspirerende at tænke på, men også måske eller sådan lidt skræmmende, fordi, hvis alle folk havde kommet så meget sammen omkring det her, så er der fandme mange andre ting, vi også kunne bekæmpe, hvis folk var så gode til at komme frem og bekæmpe sådan nogle ting her. Jeg kan huske Bamford efter Liverpool-Leeds-kampen havde et fantastisk interview, hvor han siger det her med, at ja, det er ærgerligt, at man ikke kan se en så stor aktion blive taget, når det gælder sådan noget som racisme for eksempel. Det her med, at du har en spiller, der legit siger et racistisk ord til en anden spiller, og som får en 10, hvad var det, 10 kampe span, tror jeg det var. Og så er det sådan lidt det. Det er sådan lidt, okay, men du vil sanktionere klubber på en måde, der aldrig nogensinde er set før, fordi de overvejer at join en anden liga end Champions League. Det får det, så får det lige pludselig, altså så får du de her klubber her til at ligne, så får du dem til at ligne engle lige pludselig, fordi hvad vil du helst bekæmpe? Klubber, kapitalistiske klubber, der kun tænker på dem selv, eller racisme? Altså, come on! Så, ja, yeah, det er lidt sjovt, og grunden til, at jeg ellers havde det argument, det er, fordi det skal heller ikke være sådan det her, man kalder whataboutism. Det her med, at hver gang man snakker med et andet, så får jeg sådan, hey, du snakker så meget om det her, men hvad med det her? Har du glemt det her? Hvorfor snakker vi ikke mere om det her? Det er sådan et, I get it, jeg forstår det. Men vi skal også passe på med det, fordi, altså, du skal ikke underminere det her, vi rent faktisk har gjort og sejret for her, bare fordi, at der er andre ting, der også er værd at kæmpe for. Der er andre ting, der er værd at kæmpe for, og der skulle gøres med, hvis der er noget som racisme i fodbold, for eksempel. For det er tydeligvis et enormt stort problem. Og racisme i samfundet generelt, stadigvæk den dag i dag, hvilket er fucking sindssygt at tænke på, men det er en helt anden snak. I hvert fald, ja, altså, det viser, hvad vi kan opnå, hvis vi står sammen om ting. Og jeg håber, at det her, det er inspiration til, at vi kan begynde at gøre det endnu mere i fremtiden. Det vil være sådan mit main takeaway. Og, det er min nye kat, I kan se i baggrunden der. Okay, jeg er legit optaget. Lige nu har jeg optaget en halv time, og jeg føler, at der er så mange ting, jeg bare mangler. Og jeg ved ikke engang, hvad jeg har været inde på igen. Det er en sindssygt rodet video, det her. Men det er også, det har lidt at gøre med, at der er så meget snak om, det er svært at vide, hvor fanden man skal strukturere det, når det bare er sådan lidt spontant sådan der. Og også fordi, at følelserne sidder ude på tøjet lige nu, som I nok kan mærke. Så ja, yeah, som sagt, sådan min main takeaways her er egentlig bare, at fedt, at de her klubber har trukket sig, og forhåbentlig så
kommer det her til at skabe en debat omkring fodboldens fremtid, og hvordan vi skal sørge for at bekæmpe det her i fremtiden, og samtidig også er der fokus på, at vi også skal deal med UEFA, fordi de er også en trussel til fodbold. Make no mistake about it, det er de. Og så ikke mindst også det her med, at det er et bevis på, at power of the people, det er i den grad stadig en ting og et princip, vi i det mindste kan gå efter. Så ja, andre ting, store nyheder, altså det der var vildt, det er, at Ed Woodward er stoppet i United, eller han er der ikke endnu, men han træder af i slutningen, ikke sådan, det var i slutningen af sæsonen, eller i slutningen af 2021. Det kan jeg ikke lige huske, men i hvert fald så stopper han, og det må være et absolut win for United fans, og et absolut L for alle andre Premier League fans, fordi vi har nydt, at der har været en så inkompetent dude i spidsen for United. Det må United fans være glade for, og to gørende, når det kommer et stykke, så er jeg faktisk også glad på deres vejen, fordi selvfølgelig er det sjovt at se ens rivaler klare sig af helvede til, men der er også grænser for, hvor langt man vil gå, fordi altså for eksempel, så vil jeg, altså jeg nyder, at det går Arsenal af helvede til, bare for at bruge det ikke stemme som et eksempel, men når det kommer et stykke, så synes jeg her også egentlig, at Krønke ikke burde have noget som helst at gøre i fodbold, men jeg vil faktisk ikke have noget som helst imod, hvis han blev sparket af helvede til, og jeg faktisk aldrig nogensinde skulle høre op på hans klamme fucking navn igen. Så ja, og mens jeg sidder op til den her video, så sidder jeg faktisk lige og sådan, refresher inde på Twitter. Jeg kan se først og fremmest Madrid Zone er den side, jeg følger for at få de her nyheder fra. Super League-klubberne har annonceret, at turneringen vil fortsætte uden engelske klubber. Så det vil sige, 6 klubber indtil videre vil det fortsætte med 3 italienske, 3 spanske, hvor du har måske 2 af de spanske, der egentlig godt kunne tænke sig at smutte. Og så har du det ene af de italienske hold, Milan, der også er smuttet. Så hvad har du så at gøre med 3 hold? Og man kan sige, at det ene af dem, det er Real Madrid, som Papa Pérez, han ligesom er præsident for, så kommer det til at ske? I don't know. I hvert fald en anden stor nyhed, der lige er kommet her, det er, at Andrea Agnelli er trådt af. Han er ikke længere, så vidt jeg kan se her, en del af Juventus. Det er eddermame store nyheder. Og vigtige nyheder, fordi det er en mand, jeg sagde til i podcasten, det er en mand, der er en kæmpe trussel overfor fodbold. Så langt så godt, i hvert fald. Og som sagt, så håber vi, at andre klubber også følger trop. Altså sådan noget som Glazers, sådan nogen som Stan Kroenke, sådan nogen som FSG, også bare skrider af helvede til. Så ja, jeg sidder egentlig lige og refresh Twitter, ser om der kommer noget nyt. Jeg kan ikke rigtig lige umiddelbart se, der sker så meget mere. Wow, what a fucking day. What a fucking day. Og igen, når jeg er færdig med op til den her video her, og jeg ligger i sengen inden så længe og sover, eller prøver at sove, så kommer jeg sikkert til at tænke på 40 nye ting, jeg kunne have sagt i den her video her. Så der er sikkert meget, jeg har glemt. Og hvis jeg føler, at der er noget så stort at snakke om, som jeg har glemt at få med, så laver jeg nok en follow-up video. Men ud over det var mine tanker meget overordnet og meget sådan... det kom sådan lidt... Ja, whatever. Jeg håber, det til at være til at følge med i hvert fald. Om ikke andet, så vil jeg bare sige, at det her er en kæmpe sejr. So far... Lad os nu se, hvad der sker. So far er det en kæmpe sejr for fodbolden, først og fremmest. Som Chelsea-fan er jeg utroligt lettet. Jeg var egentlig bange for, at jeg skulle altså ligesom afgive min kærlighed til klubben et eller andet sted. Det var jeg følte egentlig, jeg var lidt... Jeg var ikke klar på det, men jeg følte, at det var måske en udvej, jeg var nødt til at tage, hvis det har fortsat i hvert fald. Så jeg er glad på den måde i hvert fald først og fremmest, men jeg håber virkelig, at... Ja, jeg håber som sagt bare, at vi kan komme igennem det her på den bedst mulige vis. Jeg håber, at det her det vil forsage at skabe en debat omkring, hvordan vi rent faktisk kan gøre fodbolden bedre, hvordan vi kan sørge for, at det her ikke sker igen, både fra klubbernes side, men specielt også fra sådan nogen som UEFA's side, i den grad UEFA og FIFA selvfølgelig. Så ja, som sagt, jeg vil bare sige, lad være med at holde nogensinde af de her klubber her op på en høj stol. De eneste klubber, vi fortjener at holde på en høj stol, det er alle de klubber, der har fået tilbud, men har sagt nej. Det vil sige tyske klubber først og fremmest.
jeg vil passe på med at sige for mange navne, fordi jeg ved faktisk ikke, om det er klubber, der har fået invitation, eller om det er bare klubber, der har kun... Altså, basically alle klubber har været ude at sige, at de er imod... Alle dem, der ikke har været med i den nye Super League, har været ude at sige, at de er imod den. Og jeg ved ikke, om nogen af dem har jo nok bare sagt det, fordi de ville stå sammen, men andre har jo sagt det, fordi de har fået et tilbud, og ville ligesom sige, at vi har sagt nej til det. Og der ved jeg i hvert fald, at Bayern og Dortmund, så vidt jeg ved, er de to af dem, og der har helt sikkert også været andre, men specielt dem i hvert fald, og generelt, hvis der er flere klubber, jeg glemmer, I'm sorry, men alle de klubber, der har fået tilbud og sagt nej, først og fremmest, det er dem, vi skal holde her på den allerhøjeste stol. Det er fucking vigtigt. Det er fucking balls. Det er dem, der har været med til at redde fodbolden. Det er ikke Manchester City og Chelsea, der har været ude og sige, jeg tror lige, vi stopper det her projekt her. Det er ikke dem, der har reddet fodbolden, okay? Fuck de to klubber, fordi de gik med til det i første omgang. De havde ikke the balls til det. Så nu bliver jeg fejlet op igen. I'm sorry. Fuck de klubber. Og specielt Chelsea, fordi jeg er fucking skuffet. Men Bayern og alle de andre. Fair fucking play. Og som sagt, bare alle de andre klubber, der har støttet op omkring det og gået forrest og sagt, vi vil ikke være med til det her. Og altså på et eller andet, altså de har vel gjort deres del for at bekæmpe det. Og ikke mindst også spillerne fra klubberne, husk på det igen. Ikke klubben selv, men spillerne, det her med Jordan Henderson at gå forrest og indkaldt til møde blandt kaptajnerne i Premier League. Det her med, at alle Liverpool-spillere postede de her billeder, eller de her sådan... Hvad var det? Et statement, de postede på deres sociale medier. Bruno Fernandes har været ude, Harry Maguire osv., Luke Shaw. Altså, der er mange virkelig store spillere, også fra klubberne selv, der har været ude og være imod det. Dem skal vi også huske på. Det skal ikke gå ud over dem. Det skal ikke gå ud over spillerne. Det skal ikke gå ud over træneren. Det skal ikke gå ud over fansene. Det skal gå ud over de fucking klamme ejere og bestyrelsesmedlemmer, der ikke har tænkt på andet end penge lige ned i lommen. Det er dem, der skal have alt haten, fordi de er nogle cunts. Og en skændsel for fodbolden. Og som sagt, husk, de good guys, det er dem, der ikke har været med i Superligaen. Ikke nogen af dem, der har trukket sig. Det er dem, der fra det, altså fra starten har jeg sagt, vi gider ikke med til det her. Det er dem, der er de bedste, okay? Det her, og det er ikke, fordi det skal være en konkurrence om, hvem der er bedst, men jeg synes, at de fortjener en særlig applaus i hvert fald. Det er mit absolut main takeaway. Og så tror jeg også, jeg vil være færdig her. Så ja, min hals går lidt ondt, min stemme er ved at være lidt... også ved det sidste på dagen. Så ja, det var mine tanker. Jeg håber, I nåede videoen selvfølgelig. Som altid, det var utroligt rart for mig at komme ud med det her. Virkelig terapeutisk faktisk. Så ja, big up. Og ja, selvfølgelig, andet ikke at sige end tusind tak, fordi I sådan var alle sammen på den her video her. Jeg håber, I har kunne følge med. Jeg håber, det har været, jeg ved ikke, om det har været lærerigt, eller i hvert fald, jeg håber i hvert fald bare, at jeg har nydt det, og jeg håber, at det har været nyttigt fuldt eller andet siger for jer at lytte med. Og som sagt også skud til relevant podcast, hvor vi snakker det her virkelig ind i dybden. 100% gå ind og lytte til det, og så vi snakker om det i podcasten i meget lang tid endda. Så ja, det var så det for den her video her, mine damer og herrer. Og så er der altså heller ikke andet at sige end tusind mange gange tak, fordi at I som er alle sammen. Hvis jeg har nydt den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe til YouTube mere. Og vi ses.